Hej sammen og velkommen til den her video. I dag er det torsdag den 8. februar, og klokken er 7:34. Jeg stod op her for en halv time siden, 34 for at være præcis. Og jeg tænkte, at jeg ville vlogge i dagens anledning, fordi at i dag bliver bare en skidegod dag. Så nu putter jeg lige lidt creme face og fortæller jer, hvad dagens planer er. Først og fremmest så skal jeg i skole, og der skal jeg være her om en time. Og i dag så skal vi spise morgenmad sammen i klassen, så det er fucking hyggeligt. Vi er begyndt på 4. semester, og det er valgfag. Og her på valgfaget så er min klasse og min parallelklasse blevet slået sammen til en klasse. Derfor har lærerne arrangeret en morgenmad, hvor at, vi lige kan minke lidt med hinanden. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har altid sørget tur over, når sådan, man skal lave hyggelige ting i sin klasse. Ligesom da man gik i folkeskole. Jeg er bare typen, der stadig har optur over den slags. Efter jeg har været i skole, så skal jeg hen og have lavet huller i ørerne, fordi den her video er faktisk sponsoreret og betalt af Pilgrim. Men ja, så skal jeg hen og lave huller i ørerne sammen med min veninde Kajsa, og det glæder vi os mega meget til. Jeg skal have lavet et hul ekstra i begge ører, og det tror jeg også, at hun skal. Jeg elsker virkelig at have samarbejdet med Pilgrim, fordi sådan, jeg elsker at have huller i ørerne, og jeg kunne godt tænke mig at få huller i ørerne sådan hele vejen op af øret, hvilket er en proces, så det er ret fedt, når man kan lave samarbejde med dem. Og derudover har jeg fået lov at vælge 10 ting fra deres nye kollektion, så dem kommer jeg også til at vise jer senere her i videoen. Og i aften skal jeg også noget virkelig spændende. Der skal jeg nemlig til A-kjærpet, eller hedder det AK-kjærpet? A-kjærpet. Det kunne være pinligt. Der skal jeg nemlig til A-kjærpet event på Palazzo Diner. Hvis I ikke kender A-kjærpet, så er det dem, der laver sådan nogle ret fine og ret billige solbriller. Og jeg elsker virkelig at gå på Palazzo Diner, så sådan, ja, jeg glæder mig virkelig meget. Så ja, det var egentlig dagens planer, sådan ret hurtigt opremset. Og nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil lægge min makeup og få mig gjort færdig. Og så tage hen i skolen og spise morgenmad med klassen. Det er bare lækkert det her. Min ven. Lige nu er klokken 2:20, og jeg kom hjem fra skole her for cirka en time siden, og så kom Kajsa herhjem. Og her om 20 minutter, så skal vi ned i Pilgrim, fordi vi skal have lavet huller i ørerne. Efter det, så har vi talt lidt om at gå på en lille shoppingtur. Er der mere at tilføje lige for nu? Vi skal spise fastelavnsboller. Ja, vi elsker fastelavnsboller. Så vi ses nede i Pilgrim. Nu er vi lige gået hen i Bilibi, som ligger lige over for Pilgrim, fordi at vi gerne vil finde nogle loafers til Kajsa. Jeg har nogle gange lidt bedre den venstre og lidt større end højre. Altså din hvad? Ja, min venstre fod større end min højre fod. Er det rigtigt? Ja, det er ikke noget, man går og praller. Så er vi rykket hen i Magasin, fordi at vi lige vil kigge på nogle flere loafers, og vi har faktisk fundet et par, der ser rigtig fine ud. Det er shopping day i dag. Ej, så flotte. Ja, jeg gør lige dem. Søde. Meget. Ja. Det er så det, der sker. Check. Check. Nej. Ej, hvor er de fine. Fastelavn på søndag. Gud, er det rigtigt? Er det ikke på søndag? Jo. Ej. Nu er vi kommet tilbage fra shoppingtur og så til at smage de her luksus fastelavnsboller, som Kajsa har været så sød at købe med. Den der er en gammeldags, og den der er med noget aprikos. Jeg føler altså det ekstra at købe fastelavnsboller fra La Glace. Det var fordi, det var lige ved siden af, så tænkte jeg, det gør vi. Altså det er jo helt en sport efterhånden. Ja, fastelavnsboller. Ja, mit Insta-feed er bare heller ikke andet end fastelavnsboller lige nu. Nej. Ej, så god. Oh my god. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil vise jer de ting, som jeg har fået af Pilgrim. Okay. Ui! Og de var 10 ud af fucking 10, de der fastelavnsboller. Kæmpe recommendation. Er det ikke det, man siger? Jo. Recommendation. Okay, først og fremmest har jeg valgt det her fine armbånd. Ej, så pænt. Ja, jeg føler også lidt dit Kajsa armbånd. Ej, sødt.
Ja, meget faktisk. Mm-hmm. Det næste, jeg har valgt, er det her chain uldarmbånd. Ideen med det her er, at jeg også har valgt en masse små charms, sådan så man kan sådan, ja, variere lidt mellem, hvilke man putter i. Så har jeg valgt den her fine sølvhalskæde. Nu har jeg brugt guld i en meget lang periode, men jeg ved, lige pludselig så rammer den mig. Og så er jeg en silver girl igen. Den synes jeg faktisk er meget cute. Ej, ja, den er vildt pæn. Og den har jeg også valgt i guld. Jeg synes, det ligner sådan et kæmpe brink på en eller anden måde. Den glæder mig til at bruge. Næste gang, vi skal ud og tage en sving om. Så er der den her lille boks, og det er så de her charms. Først og fremmest er der den her lille firkløver, et lille gult hjerte og det her røde hjerte. Så det bliver spændende lige at sådan lege og mixe og match med de forskellige charms. Sidst men ikke mindst har jeg fået den her ring. Som jeg tænkte, at jeg ville bruge som lillefingerring, fordi jeg simpelthen har smidt min elskede K-lillefingerring væk. Og jeg er virkelig, virkelig sådan frustreret over det faktisk. Jeg vågnede en morgen og havde glemt at tage min ringe af, og jeg havde alle mine andre ringe på. Og så manglede jeg bare min lillefingerring. Jeg havde været en milliard steder om aftenen, så det er umuligt at finde den. Så det har jeg virkelig miv over. Jeg håber, der er en pige derude, der har fundet den, og er rigtig glad for den. Og starter med K. Nå. Whatever. Jeg har i hvert fald valgt den her, fordi at det er jo det smarte ved pilgrimsringe, at de er sådan adjustable, så at man kan mase den helt lille. Så det var de smykker, som jeg havde valgt. Og nu skal vi egentlig bare hygge og snakke, og så skal jeg ned og handle senere. Så jeg vender tilbage, når der sker noget spændende. Så nu er jeg klokken 7:15, og jeg skal være henne på Palazzo Diner her om kvarter. Jeg har lige skiftet outfit og lagt makeup og krullet hår. Og jeg ved ikke, om jeg har nævnt det, men Louise kommer også til eventet. Det er så rart, at sådan, vi har hinanden til sådan her events, fordi man ved aldrig helt, hvad eventet går ud på, og om der kommer nogen, man kender, eller om der slet ikke kommer nogen, man kender. Så det er virkelig rart, at sådan, vi har hinanden. Men selvom at det er sådan lidt nøjere, lige inden man skal afsted, så synes jeg altid, at man får en mega god aften. Så jeg glæder mig, og jeg vil til at tage afsted nu. Så venter jeg på Louise. Vi skulle have været her for 1 minut siden. Det er okay. Den går lige. Og hun er spottet. Hej, skat. Så er vi ankommet, og vi har fået et fint solbriller. Skål. Skål. Skal vi lave taste test? Ja. Nu er vi på vej til Pio Vinbar, hvor vi tager en lille øl. Nej, nu glemte jeg min pullbag. Hvor fanden er den henne? Hvor fanden har du lagt den? Nej, jeg har den på mig. Godt. Oh my god. Hurtig vurdering. De her chicken nuggets får 2 ud af 10. De er meget KFC. Jeg kender KFC, det er sådan der. Der giver jeg 7 ud af 10. Okay, der var forskel. Så sidder vi sgu her på Pio. Nu er vi kommet på en lidt sjov idé. Vi laver 40 gode spørgsmål, du kan sige. Okay, så skal jeg starte med at stille dig et spørgsmål. Hvad husker du bedst fra din barndom? Min forældre boede sådan et hus, hvor vi havde en stor have. Og sådan. Jeg husker bare det der hus, og jeg var der. Hvis du kun må spise én ting resten af livet, hvad skulle det så være? Ej, det har jeg så tit tænkt på. Man vil jo blive træt af alt. Altså, alt vil man blive træt af. Jeg tror, jeg vil vælge pasta. Altså sådan en pasta ret med tomat. Eller nej. Tomatsalat med burrata. Hvis du skulle have en superkraft, hvad skulle det så være? Oh my god. Rejsetiden skulle være mega interessant, men det kunne også være fucking farligt. Ja. Teleportere sig. Oh my god. Ja. Ja. Det tror jeg same. Ej, det kom for sent. Fuck, jeg er Så er jeg lige kommet hjem, og klokken den er 12:20, og det har bare været en mega hyggelig aften. Mega lækker mad, og nogle fine solbriller, og godt selskab. Og nu vil jeg egentlig bare ligge her og sådan redigere på den her blog. Men der sker egentlig ikke så meget andet end det. Så jeg tænker, at jeg vil afslutte bloggen her nu, og sige tusind tak for, at du så med. Husk, at du kan abonnere på min kanal, hvis du ikke gør det i forvejen. Og hvis du har lyst, selvfølgelig. Og så er du ikke så meget andet tilbage at sige ind, at vi ses igen meget, meget snart. Ha' det godt.